Solen sparker en masse energi ud på vores jord, f.eks. via lys og vind, så vi vil gerne vide, hvordan den bliver udnyttet. Her er Søren. Søren er en helt almindelig dansker, der har gang i en masse elektriske apparater. For eksempel bruger han dagligt lys, køleskab, mobiltelefon, varmt vand, tv og mange andre ting. Al denne energi kommer fra et almindeligt kulkraftværk. Men kulkraftværker er nogle miljøsvin på grund af, at de udleder rigtig meget CO2 og andre skadelige gasser. Det skal der laves om på. Med f.eks. vindmøller, der 39% af det danske elforbrug er vindmøller. Her ses vindmøllen indenfra, hvor der her er vingerne. Her er den akse, der roterer med rundt. På aksen er der en stor generator, altså en metalspole rundt om den roterende magnet, som skaber spændingsforskel i spolen og hermed skaber strøm. Der er også en gearkasse og en bremse til hårdt blæsevejr. Solceller er også gode. Solceller virker ved, at de består af et stof, f.eks. indium, hvor der er faste elektroner, men når solen skinner, bliver elektronerne så energirige, at de hopper ud i ydre bane, hvor de skaber poler og dermed strøm. Det er vi meget glade for, og vi håber en dag, at al elektricitet kan komme fra vedvarende energi.